Ishøj Kommune deltager nu i et landsdækkende forsøg med modulvogntog, som gerne skal komme industrikvarteret til gode. Kommunen er gået i samarbejde med tre af industrikvarterets virksomheder. Dansk Supermarked, Turetransport samt Scania-biler. Siden 2008 har det været muligt at køre med de såkaldte modulvogntog på dele af det danske vejnet. Modulvogntog er kendetegnet ved, at de må være op til 25,25 meter lange og veje op til 60 tons. Bag mig står et modulvogntog, som består af en traditionel forvogn, kalder vi det. Den er tilkoblet en såkaldt dolly, som gør, at den kan køre med en sættevogn bagved, og dermed er man op på de 25, eller godt 25 meter. En meget vigtig del af et modulvogntog er den dolly, der står bag mig. Dollyen har som funktion at bære sættevognen og gør, at man kan koble den sammen med en traditionel forvogn. Dollyen er standardiseret, sådan så den kan køre med alle typer sættevogn, og det gør jo, at man netop opnår fordelene med modulvogntog, i det man bruger velkendte moduler. Man skal ikke ud og investere i nyt materiel. De forskellige kombinationer passer sammen teknisk. Dollyen gør, at man kan bruge en traditionel sættevogn som en påhængsvogn, og dermed køre den efter en traditionel forvogn. Nu står vi foran et traditionelt sættevognstog med en sættevognstrækker og en sættevogn. Og det er den mest udbredte vogntogstype i Danmark og i hele Europa. Og den symboliserer virkelig modultankegangen, fordi sættevognstrækkeren kan køre med stort set alle typer sættevogn. Og sættevognen, som vi så før, kan indgå i et modulvogntog, når man kobler den sammen med en dolly. Eller den anden type modulvogntog, en såkaldt linktrailer. Så den kan bruges i alle kombinationer. Og det er jo det, der er hele fidusen ved modulvogntogene. Det er, at man bruger velkendte moduler, kombinerer på dem en anden måde, så man får længere og tungere og mere effektive vogntog. Modulvogntogsforsøget skal vare i 3 år. Og for nylig er industrikvarteret her, Industribuen i Ishøj, kommet med på modulvogntogsnettet. Fordi modulvogntogene er større end de traditionelle vogntog, der må køre overalt, så har det krævet visse ombygninger af enkelte trafikanlæg, fordi et modulvogntog kræver lidt mere plads for at komme rundt i svingene. I Danmark må et normalt vogntog højst være 18,75 meter langt og veje 48 tons. Men ved at kombinere de her moduler, så opnår man større vogntog, som er længere og tungere og dermed mere effektive. Der har selvfølgelig været en vis bekymring for, at de store vogntog også er farligere. Men det viser sig faktisk, at det er de ikke, fordi de kræver forholdsvis lidt ekstra plads, og de må jo kun køre på det såkaldte modulvognstogsnet, som er motorvejsnettet og enkelte hovedvejsstrækninger og strækninger fra motorveje ud i nogle bestemte industrikvarterer og til større virksomheder. Det har jo aldrig været meningen, at modulvogntog skulle ind og køre i tæt bytrafik og distribuere dagligvarer, så derfor så er der ingen større bekymringer ved at tillade de her modulvogntog. Grunden til at indføre modulvogntog, eller i hvert fald lave det her 3-årige forsøg, er jo, at modulvogntog er mere transportøkonomiske, og de er i princippet også mere miljøvenlige, fordi et modulvogntog på 60 tons transporterer så meget mere gods, at brændstofforbruget i forhold til den transporterede godsmængde bliver mindre, jo større vogntoget er. Hvis en stor del af det gods, der fragtes på de danske landeveje, er ikke specielt tungt, men det fylder meget, det er volumengods, og dermed, når man kommer op på de 25 meter, så kan man have så meget ekstra gods med, at man kan spare nogle ture med traditionelle vogntog. Det er sådan, at et fuldt udnyttet modulvogntog, eller lad mig sige det sådan, 2 fuldt udnyttede modulvogntog kan erstatte 3 traditionelle vogntog. Og det vil sige, at man behøver kun 2 chauffører, man behøver kun 2 vogntog i stedet for 3, og det samlede brændstofforbrug bliver lavere ved at køre med de større enheder, end ved at køre med flere små enheder. De danske modulvogntog er inspireret af de svenske og finske modulvogntog, som har kørt i mange, mange år uden problemer. Jeg tror nu ikke, at vi kommer så langt, som man for eksempel er i Australien, hvor man jo kører med op til 3 sættevogne, 25 meter og 120 tons. Det er det danske vejnet simpelthen ikke konstrueret til. Og de danske strækninger er ikke lange nok til, at det kan svare sig.